Hej gutter og gutinder, hvis der sidder en gutinde derude. Jeg er simpelthen lige kommet ind på Hypixel. Ja. Yeah. Jeg tænkte mig, at vi skal spille nogle minigames. Jeg har desværre ikke lige Emil med i dag. Han kunne ikke rigtigt. Men jeg tænker bare, at vi skal gå i gang. Hvis de gider sådan der. Jeg tænker bare, at vi tager noget Cops and Crumbs. Hallo? Sådan. Okay. Den fuckede lige rimelig meget. Den skal lige download research packen. Og så er vi klar til at spille. Ja. Ej. Den der. B. Og så står vi herovre, for de kriminelle, for vi gider ikke det der lort derovre. Og ja. Men så sagt, Emil han er ikke lige med i dag. Og hvis I ikke ved med Emil er, det er min ven, som jeg har en kanal sammen med, som sjovt nok er den I sidder og ser på lige nu. Men hvis I vil se mere af den her slags, så glæder mig ikke at smide et like og et kommentar. Og så husk at subscribe til vores kanal. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Det tror jeg også Emil han vil. Og jeg kan høre at der regner rigtig meget udenfor. Så det er jo bare dejligt. Godt. Jeg kommer lige tilbage når vi er klar til at kæmpe. Så ser det simpelthen ud til at vi starter. Og jeg er selvfølgelig Cops. Nå, det er også fint nok. Jeg tænker bare køber selvfølgelig sådan den der bum. Så runder vi bare. Godt. Kom så gutter, vi flækker dem. Skyd. Jeg tror vi følger med ham her. Ej. Ej. Okay, vi skal skynde os hen til Godt, vi døde simpelthen til ham der. Godt, det ser ud til at de er i gang med at defuse bomben, og jeg skal lige huske at stå op. Wow. Okay, jeg tror lige, jeg sætter min FOV lidt ned. Det er ikke herinde. Der. Sådan der. Jeg tænker bare, at vi køber en AK-surfer. Så. I må undskylde, hvis jeg er lidt dårlig til at snakke, mens vi spiller. Men det er jo selvfølgelig lige sådan, at alle folk har det lige i starten. Jeg tænker bare, køb sådan en der, sådan en der, sådan en der. Vi køber bare det hele. Godt. Ja. Skal jeg bruge? Jeg tænker bare, at vi stiller os op. Står vi lige og venter på, at der kommer nogle terrorister. Og så kan vi flække dem. Boom. Og der var bomben. Men som sagt, vi vil rigtig gerne lave mere af det her. Hvis I gider like og subscribe.
Men nu tænker jeg bare lige, at vi lige gør det her færdigt i første omgang. Jeg kunne godt tænke mig sådan, nej. Sådan. Og så køber jeg sådan en der. Og så har vi en snipper. Tænker bare, at jeg stiller mig herhen. Et eller andet sted. Der er så smoke. Der isn't that good. De løber de her drenge her. Så løber jeg bare efter dem. Woo, jeg diffuser den. Så det går jo bare rigtig godt. Nu swapper vi så lige team. Så smider vi lige den her. Bum. Så skal vi lige en Desert Eagle. Og så løber vi bare. Nu skal jeg egentlig kaste en af dem der. Nå. Det har så set ikke noget at gøre med os. Som sådan. Jeg tænker, der plejer... Ja. Vi går bare i flok. Så står vi lige her og beskytter den lidt. Jeg ved ikke rigtig, om jeg synes, det her det er sjovt, men... Nu vidste jeg ikke rigtig lige, hvad jeg skulle lave, når Emil ikke var med. Vi har tænkt os at starte en prison-serie op. Og så håber jeg bare, at jeg rigtig godt kunne tænke jer at se den. Sådan. Woo. Men i hvert fald, så håber jeg, I har nyt at se med i den her video. Og som jeg har sagt før, like og subscribe. Smid en kommentar, hvis I har lyst. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej.